Vi står foran en nyerhvervelse af Elisabeth Jerkau Bagman. Et stort billede, der hedder La Spetta. Hun venter ham. Og vi har lige købt det på auktion hos Brun Rasmussen her i december måned. Og vi har hængt både det op og to af de andre billeder, som vi købte ved samme lejlighed. Og vi har længe gerne ville have nogle flere værker af Elisabeth Jerkau Bagman. Fordi hun er en interessant kunstner, en interessant skikkelse i dansk 1800-talskunst. Hun repræsenterer noget helt andet end den normale danske guldalder, som vi kender så godt, hvor man er meget optaget af det nationale og det nationale særpræg. Men hun var sådan kosmopolitisk. Hun både i sin livsførelse og i den kunst, hun lavede. Så vi vil meget gerne have nogle flere værker af hende. Og det lykkedes som sagt her i december at købe tre nye mærker af hende, så vi har 11 i alt i vores malerisamling. Og det her er et meget godt eksempel på hendes italienske folkelivsbilleder. Hendes mest populære motivkreds, dem hun solgte allerflest af. Og det kan man meget godt se på det her, hvad det handler om. Det handler om at tiltrække vores opmærksomhed, at flirte med beskueren, og i det hele taget at imponere beskueren og køberen igennem et stort, flot billede i en fantastisk, flot guldramme. Og den her flirten fra de to pigers sider er meget typisk for kunsten på det her tidspunkt omkring 1860, hvor man er meget opmærksom på, at man skal tiltrække sig opmærksomhed fra købere, fra publikum, for ligesom at trænge igennem markedet på de store udstillinger, for eksempel på Charlottenborg. Men det her er det største af vores nyerhvervelser, og vi har hængt alle tre nyerhvervelser op i vores samling i sal 222. Så kig forbi og kig på dem.